Bevis for A i en potensfunktion. Det første vi gør, det er, at vi sætter y1, x1, y2 og x2 ind i den generelle forskrift, så den lyder y1 lige med b gange x1a, det samme som y2 lige med b gange x2a. Det vi så skal gøre for at komme videre, det er, at vi skal dividere med x1a og x2a på begge sider, så den lyder b lige med y1 x1a, det samme som b lige med y2 x2a. Og det vi så har gjort nu, det er, at vi har fået isoleret b, så de her to udtryk, de er lige med hinanden. For at komme videre, så skal vi gange med x2 og dividere med y1. Og så får vi nemlig sat r'erne sammen, og vi får sat y'erne sammen, og vi får sat formlerne sammen. Det vi så gør hernede i form af en potensrenderegel, så kan vi sætte x'erne sammen, så det hedder x2, x1, parentes ophævet a, lige med y2, lige med y1, over y1. Og så sætter vi så nu den naturlige logaritme inden for at komme videre, så den lyder ln, parentes x2, x1, parentes slut, ophævet a, lige med ln, parentes y2, y1, parentes slut. Og det der så er så smart med de her logaritmefunktioner, det er, at vi kan gå fra det her ophævet, vi ser hernede, til at sætte det forrest i udtrykket, så den lyder a gange x gange ln, x2, x1, lige med ln, y2, y1. For at så komme til det sidste skridt, så skal vi så dividere med ln x2 over x1, og det kan I så se her, at vi gør her, ln y2 over y1 over ln x2 x1. Og så har vi bevist A i en potensfunktion.